God aften og velkommen til webinar, hvor vi i aften skal tale om økonomidelen i det opgraderede medlemssystem. Gert, han er med. Gert Simonsen, der er aktiv i supporten. Han er med og vil vise jer igennem de forskellige nye og gamle ting i økonomidelen. Selv hedder jeg Mikkel, og jeg arbejder på korpskontoret og er ansvarlig, eller i hvert fald delvis ansvarlig for, at det her medlemsservice det bliver så godt som muligt, og vi kommer i mål med alle de fejl, der kommer ind. Medlemsservice, eller dds.dk/medlemsservice, den finder I herinde på dds.dk/medlemsservice, hvor I kan se, at der er lavet et hjælpeunivers, som vi er ved at bygge op. Det er stadig ikke der, I kan finde svar på alle spørgsmål, men det er målet, at vi vil bygge mere og mere på, så det bliver et samlet sted, hvor man kan få hjælp. Og I kan allerede nu se, hvis I går ind i for eksempel medlemshåndtering og scroller lidt ned, så nede i videodækket, der ligger det webinar, vi havde i forgårs om medlemshåndtering og arrangementer, som I kan gå ind og kigge. Så er jeg egentlig bare tilbage og sige tak, fordi I vil deltage. Og lige om lidt, så vil Gert tage over og fortælle om økonomidelen. De fleste af jer har nok været inde før og ved, at når man er logget på, så kommer man ind til den her side her, og heroppe i terningen heroppe, der har vi så vores menu gemt. Og det gør, at vi får det fulde skærmbillede, og det er jo især en fordel, når vi ser på en mobil enhed. Og vi klikker på regnskab her, og så får vi det, der hedder oversigt. Hvor vi tidligere havde menuen nede i venstre side, så har vi jo så som en topmenu. Det første punkt er det oversigt, og det er den, vi ser her. Og det, vi ser her på oversigten, det er journaler. Det er en journal, der hedder Nordea, det er en, der hedder Skamlingsbanken, det er en, der hedder Indtægt, og det er en, der hedder Udgift osv. Det er ene journaler, der ses her. Noget, vi også skal kigge på, inden vi sådan går for ældre gang, det er konfiguration. Og det er der, hvor vi har de forskellige opsætningsting. Og det første, vi skal se på her, det er kontoplanen. Den er sådan set lavet om. Det er jo den samme, vi kører med. Heldigvis der. Men der er kommet en konto til som standard. Den hedder 3041 likviditetsoverførsel. Og det, den bruges til, det er, når man overfører fra en bankkonto til en anden, eller fra kasse til bank osv., så kan man have brugt den her som en mellemlandsplan. Jeg vil vise jer lidt senere, hvordan den virker i praksis. Og ellers så vil I se, når vi kigger på en konto her, der ligner lidt det, vi så tidligere. Men her har vi ikke de her konti, vi kender fra, hvad hedder 2998 og 2999. De findes ikke i den her kontoplan. Det gøres op på en anden måde. Og det er også, når vi ser her, hvilken gruppe en konto hører til, så her hedder det så indtægter, i stedet for det, der hedder overordnet konto før. Og grunden til, at det hedder et indtægter, det er simpelthen et spørgsmål om at sortere dem i rækkefølgen. Og vi kan også se her, hvor der plejer vi at have debit og kredit og saldoen. Det er desværre ikke med længere. Og igen, hvis man skal lave en ny konto, så gør det tryk på handling, og så tryk på duplikere, og så får man en kopi af den her, som så kan rette til. Så vælg en konto, som ligner det, man gerne vil lave, og så tag en kopi af den og ret den til, i stedet for at lave en konto helt forbundet af. Bankkonti, jamen det er lidt, som vi kender det fra det gamle system. Der står her, at den skal importere. Og det er, som det er. Og så er der nogle ting herovre, som betalingsmetoder, som I ikke skal bekymre jer om. Men der er nogle elektroniske muligheder, som... Det her, det er jo et belgisk system, tror jeg, hvor der er sådan nogle ting der. Og der er også nogle ting i det her system, som vi har forsøgt at sige, kan vi ikke fjerne det, for det kan vi ikke bruge. Men det, sådan er livet altså ikke altid. Så nogle ting har vi for fjernet, andre har vi ikke for fjernet. Når man skal oprette en bankkonto, så skal man selvfølgelig give navnene på, hvad den skal hedde. Så hvis man så klikker på det lille trick, så får man sådan en opretter og digere.
Og her kan man en lille guide til, hvordan man kan sætte tingene op på. Så kan man vælge banken over, hvis den findes. Og ellers så vil den blive oprettet. Det kender vi også fra den gamle version. Og der behøver vi egentlig ikke at gøre så meget andet mere ved sådan en her. Og her skal vi bare have indehaver, og det er Bernd Poul Gruppe. Man kan mærke, at man kan også sætte medlem på som ejer af kontoen. Det ved ikke lige, hvad man skal bruge det til. Så gør det sådan der. Nå, der er sat for mange numre på her. Og så gem. Så opretter den, kan se her, den næste ledige nummer i rækkefølgen, det er 3002. Og hvis man vil beholde den, jamen så er det alt godt. Og ellers så kan man klikke på den, og så kan man gå ind og ændre på, inden man begynder at bogføre på den. Og der kan man så gå ind og redigere og kalde den omgangsbanken, opsparing eller hvad man nu mener. Journaler. Der er de sædvanlige journaler, som vi kender. Dem er der sådan set lavet om på. Der er dog kommet en ekstra på her, der hedder lagerjournal. Det er en af dem, jeg snakker om. Det kunne jeg godt tænke mig at få fjernet, for jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge den til. Men den er der, og det må vi så tage med. Hvis vi vil bestemme rækkefølge, de skal vises i på oversigten, så kan vi her på journaler, der kan vi flytte rundt på den. Og det siger, hvis vi flytter stamningsbanken op foran, det gør vi ved at rykke den her. Ah. Sådan her. Så kigger på oversigten. Så kan I se, så stamningsbanken få den fornemme plads her forrest. Så der kan man altså selv rykke om på den og placere. Det her nede i bunden her, det er faktisk en kurve. Det kan være lidt svært at se. Men hvis man holder pilen henover, så kan man se, at der er tal. Dataintervaller, ja, det er sådan lidt sjovt, fordi det kan vi egentlig ikke gøre så voldsomt meget ved. Regnskabsåret, det bliver stadig oprettet centralt, og det sker 1. oktober for det næste år. Og det sker automatisk, som det står her. Men vi kan lukke året, og det gør vi ligesom vi plejer, og vi kan genåbne det igen. Så er der en spændende en her, der hedder udligningsmodeller. Og det er sådan, at vi ved alle sammen, at mellemservice kort B, den skal modposteres på konto 3035. Og det kan vi så fortælle herinde i den her model her, at det, når den kommer på den her en tekst, der indeholder mellemservice kort B, så skal den modpostere den på konto 3035. Og det skal den gøre med 100% af det beløb, der er. Og det er det beløb, man har modtaget. Og det vil sige, hvis man vil opretter sådan en, der har en rengøringsselskab, som hedder EB Ejendomsservice. Og så skal man trykke på modpartværdier. Og her kan man så vælge journaler. Det vil være en fordel, det er bankkontoen, men og det er et beløb, man har betalt. Det kan også være et, man modtager, men jeg kan sådan set godt lade det stå. Det kan egentlig gå begge veje. Det, der er så interessant her, det er, at teksten her, den indeholder EB Ejendomsservice. Og så den konto, det skal være på, jamen det er jo så rengøring. Lige altså rengøring. Og moms og så videre, det er ikke noget, vi behøver at røre ved her jo. Og så trykker vi igennem. Så har vi så til at lave sådan en, at den vil foreslå, at når der kommer en postering på bankimporten på EB Ejendomsservice, så vil den blive foreslå modposteret på 2073. Betalingsbetingelser, ja, det er som vi kender det. Det er ikke noget, vi kan
de står bare her, men man kan ikke gøre en hel masse ved den. Regnskabsdimensioner, det er ligesom vi kender det. Man kan oprette en. Og så behøver man egentlig ikke at gøre en hel masse mere ved det. Så kan man trykke hjem, og så har man en dimension, som hedder juletræsat. Reference, den grupperer dem i rækkefølge, som den rækkefølge, man ser dem i, når man skal vælge en dimension. Der var en, der spurgte efter overordnet her for nylig. Og det er så også mulighed for, det er så ikke noget, jeg har gjort en hel masse, jeg bare lige vise jer kort, at man kan lave en dimensionskontogruppe. Og det vil sige, når man har en dimension, sommerlejr her, så kan man tilknytte den en overordnet analysekunde, har jeg kaldt det. Den kan hedde hvad som helst. Så har man altså mulighed for at lave en gruppering der. Og det er nok de færreste, der er behov for at kaste sig ud i sådan et eventyr, men muligheden den er der. Kontingent vil jeg lige vende tilbage til bagefter, og det samme med misrapporter. Det er jo sådan set konfigurationen, kan man sige, at det vi skal se på her. Der er kommet et enkelt spørgsmål, mens du var i gang med konfiguration, så hvis det passer til det. Det er Katrine, der spørger, om det kan passe, at man ikke kan sige tillade udligning på aktiv konto mere. Det har hun tidligere brugt i forbindelse med kasse og MobilePay. Ja. Det er jo sådan, at svaret er ja. Men hvis man så skal begrunde det, altså der er jo to steder, man har brug for at udligne. Og det er på konto 83 debitor samlet konto og konto 40-80 kreditor samlet konto. Og så kan det godt være, at der er andre steder, hvor man har brug for at lave en udligning. Hvis man har en skyldig kontingentkonto, som hvor man så vil placere tingene på, så vil udligne der. Det kan man godt sætte på. Men man kan ikke. Man kan ikke på en bankkonto sætte. For eksempel her, andre til godhævende, der kan man godt redigere og så sætte tillade udligning på. Men på en bankkonto kan man ikke. Og jo, at nu er jeg glemt at sige før, at forældre, det betyder, at den er lukket. Så hvis man lukker en konto, så kan man markere det ved at sætte flueben her i forældet. Er der flere spørgsmål der omkring? Der er et enkelt spørgsmål mere fra Line, ja. Der spørger, om man kan oprette datointervaller, som kan bruges som filter. Der er simpelthen ikke en knap til at oprette. Så det kan man ikke. Det er noget, vi har diskuteret. Det er noget, der tidligere har givet en del problemer, fordi der er nogen, der var kommet til at lave nogle dataintervaller, der gik på tværs af regnskabsår. Og det har givet en del kluder. Om det er noget, vi skal kigge nærmere på, det vil jeg ikke udelukke. Det vil jeg da gerne høre om, hvis der er nogen, der har behov for det. Men umiddelbart, så er det ikke åbent for det. Men man kan godt gå ind og lave et interval her. Altså kan jeg et interval. Det er ikke noget, jeg bruger tid på i aften, men altså, der er der en mulighed for at lave nogle ting der. Man siger et år eller en måned.
så kan man, og det er bare så det er sådan lidt længere, at man skal ned i og konfigurere det, og det er altså ikke, det kan jeg ikke bruge tid på i aften i hvert fald. Så tror jeg, at jeg har været omkring de ting, som der kan være interessant lige at kigge på her. Der var lige det sidste spørgsmål, der er kommet. Det er, der stod på Nordeas bank, på Nordea bankkontoen, stod der noget med importer. Skal der stå noget der, for vi kan benytte det som til bankimport? Det står der standard. Bankfeeds importerer fejlimport. Det står der. Det står der. Man kan også, der er to muligheder. En er ikke definere eller importere. Men hvis ikke det står det importeret, så kan man ikke lave bankimport. Jeg håber, det var svar. Ja, det var det. Men er svar nok. Jeg kan også se her, webbetaler, de står jo også som en bank, men det er jo ikke noget, man skal gøre noget ved. Og der er heller ikke nogen konto. Og hvis der er det, så er der et eller andet galt. Så det må det egentlig ikke være. Godt. Så vil jeg gå videre med kontingent. Nej, jeg tror, jeg tager dem her først. Så kan vi tage kontingent efterfølgende. Det næste punkt heroppe på menuen heroppe, det hedder debitor. Og i modsætning til før, hvor vi havde fakturer, og så var det hele kønnet, så har man så valgt at køre det på en anden måde her. Så under debitor, der har vi så fakturer. Og der kan jeg se dem, der er kørt. Dem, der står sælger på med et navn på, de er manuelt udført i det her tilfælde af kassereren her. Og står der mellemservice, så er det simpelthen systemgenereret. Så er det dem, der har kørt i de der natlige kørsler. Det kører kl. 4 om natten. Og ellers så ser de jo sådan set ud, ligesom som, vi kender det. Produkter, det er minispejderkontingent, og der står beskrivelsen, hvad det er, hvad periode det er for, og hvad konto det ryger ind på, og hvad profilen er. Og der er også en lille mand her, man kan klikke på, og så, eller en person, man kan klikke på her, og så kan man se nærmere om personens data. Der kommer man ind på stamkortet. Anden info, ja, der står her, at det bliver modposteret på konto 83, og her er betalingsreferencen. Og det her tilfælde, så er det en person, som har i sit bankkontonummer. Og klikker vi på betalinger, så har vi den her betalingsside, som vi også kender. Betalingslink. Det vil sige, hvis vi sætter den ind, at fakturen den vises ved siden af, og det ser måske også en lille smule mere lækkert ud, end vi er vant til. Men så foregår det sådan set på samme vis. Man kan acceptere betalingsbetingelserne, og så kommer muligheden for at skrive sit kort ind her og gennemføre betaling. Så det er helt som det skal være. Det er en gateway, som hedder OnePay, som vi benytter. Og det er sådan set OnePay, som styrer, hvordan det fungerer det her. Den her faktura her, den er ikke, kan jeg se, den er udarbejdet af Varnes her. Den hedder Send & Print. Og det gør det, fordi man kan her udskrive, står forholdsvis som PDF, det er som PDF. Og så kan man sende via post. Det er så forholdsvis uinteressant, og det man kan sende som e-mail. Og det siger, hvis man ingen grund vil markere, at den er sendt, men ikke sende den rigtigt som e-mail,
så kan man faktisk flytte det der, og så bare nøjes med at udskrive den. Og hvis ikke man gider få den udskrevet, så kan man også bare nøjes med at skrive e-mail, og så fjerne den deroppe. Og så kan man sende, og så bliver det ligesom vi kender. Teksten kan jeg sende, det er nøjagtigt, som vi er vant til. Her har vi også tilføjet en kredsnota. Og det er jo ligesom, som vi kender det. Det er jo typisk den her i midten her, vi skal bruge, hvis det er en, der er ikke er, altså en åben, en, der ikke er betalt endnu, som er fortrudt, og som vi skal. Og her trykker vi så på tilføj kredsnota. Og vi ser, der er jo stadigvæk tre forskellige krediteringsmetoder. Og den her, den udligner så, og så får den status betalt. Det er helt som det plejer at være. Og det vil sige, hvis vi kigger under kredsnota, så kan vi se kredsnotaen heroppe. Kreditorer, de viste det her, og der er så også fakturer, det er selvfølgelig købsfakturer og købskredsnotaer. En ting, vi også skal se her, det er betalinger. Og der kan vi se her, der har vi betalt nogle forskellige. Og det kan vi så også her under. Der har vi fået penge for nogen. Varer, det er også det, der hedder produkter. Eller udlægskategorier. Og det er stort set, som vi kender det. Det kan fx være forsikring, som vi kører gennem korpset. Og hvis det er noget, der kan bruges i udlæg, så skal man markere, at det kan det. Nu sælger vi nok ikke som udlæg løsøreforsikring. Og der skriver vi her under regnskabet, hvad det skal være, man skal ind på. Og nu kan man da forlange den af. Skatter og forsikringer. Og det giver god mening her, det har det. Vi kan se standard, det er faktisk arrangementer. Det, der er fedusen ved, at man har de her produkter her, det er, at man kan styre lettere, hvor tingene bliver påført. Alle vores kontingenser, altså de rører automatisk ind her. Og her kan I se, så er så stadig oprettet en startpakke, som man kan lave og sælge som en vare. Korpskontingent. Der kan man også vælge at sætte en pris på, hvis man kender den. Og det bruger jeg blandt andet, når vi laver vores købsfakturer for når vi får medlemskontingent fra korps. Her i bunden her, der har vi vores kreditorer, ligesom vi har vores debitorer under. Og det er alle vores medlemmer, de bliver oprettet som debitorer, men det kan også være andre debitorer, hvis vi har nogen, vi ellers fakturerer et eller andet. Regnskab. Der har vi. Der er et enkelt spørgsmål til det, du lige har været igennem med kreditor og debitor. Og det er bare Ulla, der spørger, at hvis man vælger at sende en faktura ud på ny, hvis der for eksempel ikke er betalt, sendes den så ud til alle, der følger og betaler? Ja. Det vil være samme. Ja, og det er det. Det er præcis det samme, som når man sender den første gang. Ja. Så længe den er åben, så kan man bruge send og print. Den skifter så farve, fordi den har været sendt. Men det er det samme, der sker.
Jamen, netop det med følger, det er jo noget af det, vi sådan set også snakker om så sent som i formiddags, Mikkel og jeg, fordi det er nok noget, vi måske lige skal stramme lidt op omkring, at det måske lige avancerer nok, der kommer lige vel mange notifikationer ud. Det er nok noget, det vi ikke har, synes jeg ikke har haft lejlighed til at teste ret meget, men det er noget praksis viser måske, at det er noget, vi skal kigge på. Det gælder i hele taget, det er jo ikke kun regnskab, det gælder jo alt. Nå, regnskab. Journalposter. Det er jo det, der tidligere hed posteringer. Og det, der hed journalbilag, det er jo det, der hed journalposter før. Det skal man så lige vende sig til. Posteringer. Det, der kendetegner det, det er, at man ser den enkelte postering, men man ser ikke den enkelte, den enkelte bogføringsdel. Hvis jeg ikke konti, der skal man åbne. Så man ser her kun den enkelte, men her, og hvad journalen er bogført på, men ikke hvad konto, der er man nødt til at klikke på den og så åbne. Og det er sådan er det også under postering i det gamle system. Jeg kan også lige nævne her, hvis man, nu er der kun 48, men hvis nu er der mere end 80 her, så det gamle system, der skulle man så vælge 200, 500, 2000 eller uendelig. Her kan man simpelthen skrive hvilket som helst tal, som man gerne vil se nedenunder. Vi kan også filtrere, at vi kan sige, at vi gerne vil se alle dem, der er åbne. Eller påført, det giver så ikke mening nu, for det er de stort alle sammen. Vi har også stadigvæk vores skjult modforstærer, det vil sige dem, der er markeret. Modforstærer, dem ser vi ikke på oversigten her, medmindre vi fjerner filteret her. Dem her, der kan man kun sige, at vi vil gerne se avanceret, vi vil se et bestemt beløb. Vi ser 78,37. Og så siger vi igen. Og så ser vi de posteringer, der er på 37. Det er også herinde, hvis man skal se vedhæftet bilag. Skal vi se, om der er sådan lidt her. Det er heldigvis bare vi ikke. Man kan også vælge, at man gerne vil se udgiftsjournalen. Så kan vi se her, hvis vi tager den her. Der kan I se, at der hænger bilaget nedenunder. Og hvis man vil tilføje flere, så trykker man på tilføje vedhæfte filer, og så kan man tilføje flere. Journalbilag. Ja, og der var det jo, det kan vi nå at se. Der står tilbageført postering heroppe. Det er, hvis man har fortrudt. Hvis det er et billede, man selv har lavet, ja, så kan man gøre det. Hvis det er en kreditnote, hvis det er en faktura, så kan den kun udlignes med en kreditnote. Hvor vi hører der sammen med. Der har vi den enkelte postering. Der er de pakket ud. Så der kan man se den her 1034 og 1034. Der har vi begge posteringer. Og den, der er på 83, den er udlignet. Der er et matchende nummer heroppe. Ja, den her kan man også klikke dybere ned i. Men man ser jo sådan set kun det samme her. Her har vi en, som vi ikke har i version 8. Den her udligning. Og her kan vi se, hvis der er nogen, der kan udlignes, så har systemet fundet dem frem til os. Og der kan vi se Musse her. Hun har to. En betaling og en faktura.
Nej, det er ikke en betaling, det er en kreditnote her. Og der kan vi så trykke udligne, og så vil de blive udlignet. Punktum. Så er den væk. Og står på godt dansk, congrats, you are all done. Det er sådan en lille detalje der, så der er sådan så nogen, der ikke der kom til at lave en spadenote på en forskellig måde, uden at få udlignet, så kan man altså rydde op i det ret hurtigt ved at kigge ind her, så er der noget, der skal udlignes. Rapportering. Der har vi tre forskellige måder at rapportere på. Vi har noget, der hedder UCA-regnskabsrapporter. Og så har vi PDF-rapporter, og PDF-rapporter, de svarer sådan set til dem, vi kender i version 8. Hvis vi for eksempel tager den her, der hedder råbalance, så kan vi lave her et dataindual for i år. Og her kan jeg se, der kan man vælge, om man vil have alle bogføringsposteringer eller alle posteringer. Og man vil skjule nulkonti eller konti, der ikke er bogført noget på. Og man kan også vælge, hvis man har på bestemte journaler. Og her kan man altså mulighed for at eksportere i PDF-format, eller i Excel-læs, altså i et Excel-ark, eller vi kan bare nøjes med at vise den. Og det vi nu får at se her, det kan jeg se, det er, her har vi indtægterne. De starter med summen, kan man sige, og så kommer tallet nedenunder. Men der er ikke nogen beregning af et resultat her. Det er kun, hvad der er saldo, og hvad der er bogført. Den kan jo også udskrives og eksporteres. Den samme rapport, den ligger også som en PDF-rapport. Og her kan man også sige, om man vil se alle eller dem med posteringer på, om man har bogført eller alle indtastninger. Og så kan man sætte en startdato og en slutdato. Og så kan man trykke udskriv. Og det er så en PDF, der bliver dannet her. Den ser lidt anderledes ud, men resultatet er sådan set det samme. Den har så bare ikke nogen summer. Og hvad man så skal bruge den til, det ved jeg så ikke lige helt, men den findes. Ellers vil jeg ikke gå igennem det der, og det kan I selv prøve, og de der forskellige rapporter der. Her har vi så også vores en, der hedder resultatopgørelse, drift. Og her igen her, alle bogførteposteringer eller alle indtastninger. Og det er jo sådan, at de fleste, de har jo standard, at det kun er de bogførteposteringer. Og her kan vi så også igen sige, nu dvælger jeg kun i år, fordi det her regnskab, vi sidder med her, der er ikke noget i 22. Det er en ny gruppe, der er startet her forleden dag. Og igen, så kommer der en PDF her. Den ser lidt anderledes ud også. Der kan jeg se, der har man indtægter og udgifter. Men igen, der er ikke noget resultat. Den her. Okay. Det der så er, kan sige, interessant også, det er vores, hvordan får vi vores årsregnskab ud? Det er jo en helt anden måde end vi er vant til. Og det ligger i en rapport, som hedder en MIS-rapport. Og nu sprang jeg over noget herovre i konfigurationen, som hed MIS-rapport skabeloner. Og det er sådan, at I ser, der står offentlig herude, det er en standard årsopgørelse, som bliver leveret med systemet her. Og her har vi så en skabelon for Bernd Poul gruppe for, som, hvor man kan se de forskellige konti her. Og der er nogle koder og nogle ting og sager her. Det behøver man ikke at bekymre sig voldsomt meget om, fordi den laver det sådan set selv. Det jeg har gjort her også, som I også kan gøre, det er at tage en kopi af den her op, ved at trykke på handling, og så duplikere.
Og den her kopi, den har jeg så trykket redigere, og så her under typografi, der har jeg så valgt to decimaler. Og det gør, at man har mulighed for at få det ud med to, ellers er det uden decimaler, når man får en årsrapport ud. Så det er de skabeloner, det bygger på. Selve årsopgørelsen, den ser man her, og der kan man gå hen og trykke på en lille guide, der hedder opret resultatopgørelsesrapport. Og der kan man så sige, hvad finansåret man har det for. Og så kan man basere det på standardkonto, nuværende kontoplan, at man kan lave det på en eksisterende skabelon. Og nu kan vi så lave den her på to decimaler her. Og så kan man vælge, om man vil have forår i år med os. Og man vil have budget med, eller ikke have budgetter med. Og man vil oprette budget, og man vil have de eksisterende budgetter. Og her kan man så vælge, hvilke budgetter man vil have med. Og så jeg har så oprettet til 20, 22, 23, 24, og det vil sige, at man kan så vælge. Og det er jo så interessant det her, fordi det er noget, vi diskuterer meget. Man kan faktisk vælge tre budgetter sat på. Så trykker på den oprette rapport, og så er den oprettet. Og hvis vi kigger på vis her, så kan vi så se, hvordan det ser ud her med tre budgetter på, og regnskabsåret 22 og 23. Grunden til, at det ikke står noget i 22, det er fordi, der ikke er noget bogført noget i 22. Her har vi så resultatet og status, vores bankkonto, vores aktier og vores formue kommer hernede, og balancen den er 0. Alt er godt. Hvis vi nu trykker på redigere, så ligger der nogle ting her, som man kan røre ved. Og vi kan se, at vi har her de konti, der er med. Og det er sådan, at en konto, som ikke bliver brugt, den vil alligevel optræde, hvis den er i kontoplanen nu. Og nogle af os har jo haft bogført her i utallige år. Og der kan sagtens være konti, som man har lukket, og der er også konti, som er i kontoplanen, som man aldrig bruger. Hvis der er nogen, man ikke bruger, og man ikke vil have med i udskriften her, så kan man faktisk fjerne dem med at trykke på skraldespanden herude. Så vil de forsvinde. Ikke fra kontoplanen, men fra den visning, vi ser her. Og det er jo en klar fordel, jo. Her har vi de her rapporter, som vi har lavet. Når vi åbner den sådan her, så kan vi se, at der er noget, der hedder tekst. Og der kan vi så vælge, om vi vil have forside på. Om vi vil have underskriftsberettiget og aviserklæring, og regnskabsperioden kan vi angive her. Og vi kan angive en forside tekst. Hvis vi trykker på redigere, så kan vi se her, så kommer der en mulighed for at skrive noget på forsiden. Der kommer også revisorerklæring her, og det er jo så standardreviserklæringen, der er sat ind her. Men der er nogle reviser, de vil gerne have deres egen. Den skriver de så bare. Så husker den her det. Så næste gang man husker årsrapporten her, så vil den tage den revisorerklæring ud, som er lavet til nøjagtigt det her regnskab. Man kan også indsætte en toptekst. Det er en linje, som vil stå lige ovenover regnskabet. Og en bundtekst. Og bundteksten, hvis man sætter en i flueben her, så er det simpelthen kommet et sideskift, før den kommer. Og det vil sige, hvis man har nogle noter og nogle andre bemærkninger, man gerne vil tilknytte til sit regnskab, så kan man gøre det her. Og det vil sige, det er jo lidt mere tricky, end vi er vant til, men det giver altså nogle, synes jeg, helt klare fordele. Ja, det var misrapporter. D-box. Gert, måske skal vi tage nogle spørgsmål, der er kommet til rapporter nu. Ja, undskyld, ja. Det første, det er egentlig ikke til rapporter, det er bare et hurtigt spørgsmål, det er, om du kommer ind på, hvordan man omposterer. Ja,
Jeg kommer tilbage til. Godt. Det tænker jeg nok. Så der er en, der spørger, hvordan man gemmer datointervallerne. Det var fordi, det du valgte dine dataintervaller, der gjorde du det fra en drop-down-liste. Og så svarede jeg ham egentlig, at det er fordi, du har det med hukommelsen. Og så svarede han tilbage, Jan, at det har han ikke. Nej, men det har du, når du har brugt den første gang. Om det er det, han siger. Det siger han, at det, jeg forstår på spørgsmålet her, at det har han gjort første gang. Nej. Om der er noget i browseren, der ikke gemmer det, det ved jeg ikke. Men ellers så taster man det, eller bruger datovælgeren til at give det. Jeg har intet gjort for at gemme den. Det gør den selv. Så det kan vi ikke lige sige, hvorfor det sker her. Så er der, hvorfor har man fjernet default valg af aktuel regnskabsår som datointerval? Spørger Pierre om. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det ved vi ikke. Der er jo forskel på version 8 og version 12, og der er nogle ting, man får, og nogle ting, man mister, og det er sådan lidt. Det er i hvert fald noget, at vi skal overveje nøje, om det vil smide udvikling efter, hvis det er sådan en små ting. Selvfølgelig, hvis der er ting, der generer rigtig meget, så er det noget, man kan overveje at genindføre dem ved hjælp af modifikationer. Og det skal så endnu om oprette en rapport, så skulle det sådan set stå her, at det er de sidste finansår. Det er her, man vælger det. Ja. Om der skal stå her, altså, ja, jeg ved det ikke. Ja. Og ja, så spørger Martin, hvordan man får vist alle konti, uanset om der er bevægelser på. Det må jo også være de der OCA-rapporter, vi snakker om her. Det kom deromkring. Ja. Altså, der er jo, uanset om der er, det gjorde man jo sådan set. Det er fordi, jeg valgte dem, der er posteringer på. Men man kan jo godt vælge konti med posteringer, eller alle. Så hvis man ser en udskrift med alle konti på, så viser man bare alle her. Og her kan vi se, der er det med posteringer også. Man kan sige, dem hvor saldo er forskellig fra 0. Altså, der er de tre muligheder i det her tilfælde med råbalancen. Det håber jeg var svar på det. Så der er lige et enkelt spørgsmål tilbage fra Mette. Hun siger, at hun blev lidt tabt, da du viste de her misrapporter, skabeloner. Ja. Der er en standard. Skal vi lave en kopi, der passer til vores egen gruppe? Og man skal gøre det. Nej, det behøver man ikke. Fordi hvis vi kigger herover i opretningen, og så siger anvende eksisterende skabelon, der kan man godt vælge den her standard. Så det er mere med, hvis man har lavet sin egen. For eksempel her med to decimaler. Hvis nu vi vælger det standard. Så vil det bare kalde årsopgørelsesrapport 23. Så hvis vi vælger. Så vil den komme til at hedde årsrapport for første. Så det er sådan set det, der i umiddelbart i det her tilfælde gør forskellen. Men her, hvor man selv har været ind og lavet nogle ting med to decimaler, eller man skal udlade nogle konti, så det kan man jo gøre i skabelonen, som ikke skal gøre det hver gang på den enkelte. Men man gør det en gang for alle. Men muligheden er der. Så det, altså det her, det er jo sådan en lille hjælper. Der er opsættet det her. Var det svar på det? Svar nok på det. Det tror jeg, der var. Bortset fra, der kom lige et modspørgsmål fra en fra Skjoldmøerne, som er med som gæst, der siger, at personen har ikke nogen standardrapport under misrapporter. Er det noget, som vi kan forklare, hvorfor? Nej, men det kigger vi selvfølgelig på. Ikke, du sagde det i starten, men supporten er stadig åben. Og så nogle konkrete ting der, det vil vi meget gerne kigge på. Hvis ikke den der findes, den hedder standardårsopgørelse. Men som I ser, den er offentlig, og det vil sige, den er i princippet på alle. Så hvis der er en gruppe, der er en eller anden grund ikke er på, så må vi kigge på det. Men det er umiddelbart, altså, det er ikke noget, man kan. Man kan ikke påvirke den. Den er der. Men der er selvfølgelig der er sket en eller anden fejl der, så det må vi se på.
Jeg har ikke stødt på det før, at den ikke har været der. Men nu er der også brændt så mange, jeg har nået at se endnu. Ja, den bliver jo kun kørt en uge. Ja. Ja, der er en til, der skriver, at de heller ikke har den. Det må vi kigge på. Ja. Skriv det ind til medlemsnabelag.dds.dk, så kigger vi helt sikkert på det. Ja. Og der er flere, der siger, at de ikke har den, så det ser ud som om, at den ikke er der. Ja. Jeg tror, det sidste spørgsmål, vi tager i denne omgang, det er, at hvis man har lavet en forkert skabelon, kan man så slette den? Ja. Altså, den her. Nu laver jeg en kopi her. Klet. Ja, så er den ikke hen. Så det kan man godt. Så man kan både duplikere og lave nogle ting, og man kan. I øvrigt, hvis man har tilføjet konti efter man har startet, så er man nødt til at gå ind og tilføje det i skabelonen. Og det vil sige, hvis man trykker på redigere, så går man ned i bunden, og så kan man tilføje en linje her, og så kan man tilføje, og så kan man se her, så skal der stå sådan her. Og det synes kontoen, den hedder 3081, så skal der stå A3081 ind i den. Og der er simpelthen en hjælp her til at se det trøje her. Men det, som skal gøre som det er lige nogle år. Og man skriver navn herop. Så skal det stå det hele nummer, og det hele skal stå samlet her. Og så se, så vil den lave noget herovre. Det skal den ikke. Der er jo også skrevet i vejledningen, at der er det beskrevet ret meget det her i vejledningen. Så. Og så siger den, kan man lukke. Og så vil den placere sig ned i bunden. Der, 3081. Det skal man lige være opmærksom på. Der er flere, der kan være på en side her. Og der har vi jo et tilfælde her, hvor man godt kan sige, at vi ændrer lige det her tal til 51. Så ser vi dem alle sammen. Og det vil sige, hvis man har en konto, der står et forkert sted, så vælger man med vilje det sidste nummer af. Men hvis nu det skal stå heroppe, så trækker man den bare op ved at trække i det her kors herude. De er som bruger gruppe, vi kender godt det tegn, der bruger man det nemlig også. Så. Ja, var der flere spørgsmål til de her? Jeg tror ikke, der var mere. Jeg tror måske, vi fik en afklaring på, at man ikke kunne finde den der standardrapport. Det er fordi, at man øjensynligt har kigget under skabeloner, i stedet for at oprette dem under rapporter ud fra skabelonen. Altså, de skal gerne stå hernede under skabeloner. Standard? Ja. Så det ved jeg ikke. Det må vi stadig lige kigge på. Ja. Den er der faktisk ikke, før man er gået igennem skabelonen først, står der. Det er måske en bug. Det må vi altså kigge på. Det lyder til, det er ikke noget, jeg støtter på, fordi jeg har sådan set, jeg har egentlig oprettet flere grupper. Der er fire af de her Baden-Powell-grupper, og jeg har ikke set nogen steder andet, end når man opretter regnskabet, så kommer den altså nok. Men nu kører jeg så også i et andet miljø end driftmiljø selvfølgelig, så det kan da være, at der er en anden bug der. Det skal vi i hvert fald lige have noteret. Det er ret væsentligt. Ja, jeg kom ind til D-Box.
Og D-Boks, det er jo den måde, som altså det danske spejderkorps sender os en faktura. Så bliver der sådan set sendt en mail, men de bliver også lagt overført i D-Boks. Og det er et meget gammelt system, som er udviklet af vores internetgruppe i tidernes morgen. Og der er nogle af dem, der har udviklet det her, de hedder Stein og Gabelgaard. Og det var dem, der kom til at udvikle mellemservice. Jamen, så var det jo naturligt, at de tog det, der allerede var udviklet, og førte det til. Men det er egentlig en meget primitiv måde, det er lavet på. Så det er ikke helt fuldkommen. Men jeg synes, jeg bruger det selv meget. Og det er alle fakturer, jeg får fra DDS, dem går jeg selv og laver en faktura på. Hvis I trykker på D-Box, jeg er sejnet, jeg så går over i Jens Bank Division her, fordi jeg har jo ikke nogen overført i den der demogruppe der. Og der kan I se her, hvordan en faktura, den ser ud, når vi får den fra korpset. Og så står der heroppe, nu har jeg allerede lavet den her, ikke? Men så er der en knap, hvor der står dan faktura. Og når man gør det, så dannes der en gøbsfaktura. Men det der mangler, det er desværre, at der mangler en linje hernede, varelinjen, den mangler simpelthen. Og der er man så nødt til at indføre. Og der kan se, der er det rigtig smart, at man allerede på forhånd har oprettet produktet. Fordi i det her tilfælde her, hvor jeg har oprettet løshørforsikring som et produkt, og jeg vælger det, så viser den med det samme, at det skal på konto 2072 forsikringer. Jeg viste det i eksemplet før, hvordan jeg lavede en forsikring. Og så taster man prisen ind, og så trykker man gem og validerer, og så er der derinde. Så bliver det så bogført. Indtægten bliver bogført på 2072 bliver bogført på 2072 med det samme. Men vi har jo ikke betalt den med det samme. Så det vi skylder, det kommer så til at stå på konto 4080. At der står det på, at vi skylder pengene. Og det vil sige, hvis man går passere en 31.12. og vi ikke har betalt endnu, så vil den selv stå der. Det sker blandt andet, når vi betaler for korpsrådsmødet, som vi jo holder i november måned. Der får vi regningen den 30. november, men penge bliver først trukket den 8. januar året efter. Og der vil de simpelthen fremgå af konto 4080, at vi skylder pengene. Og derfor er det rigtig smart, at man har påført det her, fordi så får man påført udgiften i det rigtige år. Det er derfor, jeg anbefaler, at man går ind i D-Box og laver de her. Og det er ikke, fordi det tager lang tid. Det eneste problem, det er som sagt, at man skal huske varelinjen, men det er sjældent, der er mere end en varelinje på. Og når man så har gjort det, så vil det nummer, der står her, det er jo mit nummer inde i systemet. Det nummer, der står heroppe, det er korpsets fakturanummer. Men det står, når man laver den, så vil det være udfyldt. Så den har udfyldt leverandør, og den har udfyldt leverandørens reference her, fakturanummer og bilagsdato. Og bilaget er jo et vedhæftet. Så det behøver man ikke spølge på. Og så står den så åben indtil den er betalt. Så det var D-Box. Så vil jeg gå det her igen og lukke nogle af alle de her. Udlæg. Og udlægskategorier. Og udlægskategorier. Når man ser selve udlægget, når man udfylder det, så hedder det produkter. Og det er sådan lidt, så det hedder også varer, når vi kigger herovre under debitor. Det er sådan set det samme. Her kan vi så oprette, her er det lidt mere simpelt, end det er det andet deroppe. Så skal vi sige, det er... Jeg kan huske, jeg har lavet en af ledermøder. Her kan man så påføre, hvad konto det skal være på. Standard, det står her, det er 10.30 og 20.30. Det vil sige, hvis ikke man laver et produkt, så vil man standard komme til at påføre den på de her konti her. Og det vil sige, hvis man vil have det påført på en anden konto, så kan man bare vælge det, hvis man siger, det
det vi vil have på ture og lejre af en eller anden grund, eller på kurser, eller hvad jeg. Så kan man sætte det på det her. Og så trykker man igennem. Og så nu er det spændende, om jeg har lavet to af dem her. Det havde jeg ikke. Når vi så laver udlægget, så er der to måder, man kan se det på. Her har vi udlægget over dem, der står klar her. Og der kan vi se her, at der er der lavet et, som er nyt. Og det betyder, at det er ikke sendt ind endnu. Det er Carl Carlsen, der har oprettet et udlæg, men har ikke sendt det. Det har bare gemt det. Så står det som en klage. Og så når det første bliver så sendt ind som det her, så kan se, så er status, det er afventer godkendelse. Og når vi har sådan et her, så kan vi jo godkende det, eller vi kan afvise det, eller vi kan sætte det til klage. Og det, hvis der er en mulighed, hvis vi har en, vi har fået en bong af Carl Carlsen, som vi egentlig godt havde på samme udlæg her, så har vi også mulighed for at sætte den til klage, og så kan vi tilføje en linje hernede og sætte den på. Vi kan også overføre filer, så er vedhæfte flere bilag. Når det er gjort, så sender man til godkendelse. Og det er det samme som det gamle system. Bankkontoen, den vil være udfyldt. Det er kun første gang, at Carl Carlsen har lavet et udlæg, der han skulle udfylde sine bankkontooplysninger her. Når man er færdig med det her, så sætter man godkendt på. Det vi så ser her, det er jo det, kassereren ser. Og det er muligt, man har mulighed for først, altså afvise, sætte til klage eller godkende. Og herovre, der siger, der kan se status, så det er afventer godkendelse. Og det er, når vi trykker har godkendt, så har vi faktisk stadig mulighed for at fortryde og afvise. Men typisk så må man gå videre til at generere regnskabsposter. Og hvis vi klikker på dem her åbne regnskabsposter, så kan vi se her, at det er på den her blevet bogført på arrangement og aktiviteter og modposteret på 40-80, vi skylder pengene. Og så er der så en tab tilbage og bogføre. Det er ikke sket endnu. Og derfor har jeg heller ikke fået et nummer endnu. Og det siger, når vi trykker bogføre, så kommer det til at hedde U0010 i det her tilfælde. Det er så det næste nummer. Og det gør systemet ret meget op i, at det er fortløbende nummerering. Og grunden til, at det hedder U, det er fordi, det kommer ind på udgiftsjournalen. Så den hedder U. Og det kan I se herovre, udgiftsjournalen. Så det er sådan, den behandles her. Vi har her en Dorte Dortesen. Og hun er gruppeleder, så hun har også en mellemsystemknap her. Men hvis vi skal se på den måde, som almindelige ledere, som vi sidder på, de kommer faktisk ind på min side. Og det er jo sådan, at lederne, de har jo sådan set adgang til at lægge et udlæg. Men man kan også tildele en funktion, der hedder udlæs berettigt. Hvis man har en forælder, som bor for hytten, eller man har haft nogle hjælpere til at lave nogle ting, og man gerne vil have deres. Og her kan vi så gå ind og se, registrere en udgift. Og så får vi det, vi kalder frontend-siden her. Og det er også den, man ser på mobiltelefonen. Det ser ud som det her. Det fylder bare lidt mindre selvfølgelig, men det er sådan set det samme, man ser. Og her starter man så med at vælge en fil, og det her tilfælde, hvor man er. Så vælger vi en fil her på Rema. Og vi kan så skrive, at det er et emo-udlæg. Og produkt, det kan så være mikroaktiviteter.
og der har købt tovværk eller kolonialvarer. Det var vist for 130,30, som vi husker. Og så kan man, skal man hernede udfylde sin bankkonto, hvis ikke man har gjort det. Og her ser jeg, der er så også to muligheder. Gem og send til godkendelse. Og der kunne man egentlig godt ønske sig, at send til godkendelse var den, der var mest markant, for det er faktisk det, man helst skal gøre nu. Hvis man bare trykker gem, så har man mulighed for at gå ind og finde det igen, hvis man er leder. Men ikke hvis man er udlægsberettigt, der kan man faktisk ikke gå ind og finde den igen. Vi trykker send til godkendelse. Så bliver den sendt ind. Og så får man den her kvittering her. Og det vil sige, at hvis vi går ind her som kasserer og kigger på udlæg, så kan jeg se det her udlæg, som Dorte Dortesen lige har lagt ind i systemet. Det ligger så her. Og der kan man så gå ind og se på bilaget hernede. Det er lidt småt, men man kan downloade det og kigge på det. Så her det er på 130,30. Der er vi heldige. Og så kan vi se her, at hvis der er nogle ting her, det er der ikke, så kan vi godkende. Og igen generere regnskabsposter. Og hvis vi åbner dem, så kan vi se her, hvordan det er sat op. Og vi kan, hvis vi trykker redigere, så har vi mulighed for at rette en lille smule i det her. Men ellers så er det eneste, man egentlig kan gøre, det er bogføre, når vi først er kommet så langt som her til. Jo, udlæg. Så har vi lavet lidt her. Der er kommet nogle spørgsmål til udlæg. Ja. Hvis vi skulle tage dem. Det er Pia, der siger, at du har tidligere foreslået, at man ikke bogfører udlæg, men venter til bankimporten. Hvis man gør det, hvordan finder man så udlægsnummer, hvis man ikke skal bogføre? Det er misforstået. Man skal bogføre. Det jeg har sagt, man skal ikke bruge betalknappen. Den der. Det kan man godt, men hvis man gør det, så bliver der dannet en postering, der udligner den, så den ser ud, som om den er betalt, som den ikke er betalt. Og så bliver der lavet en postering på bankkontoen. Og når man så laver bankimport senere, så står posteringen der allerede. Så har man pludselig den samme postering to gange. Det kan man godt bogføre sig ud af, men der er sådan ingen grund til at gøre det umiddelbart. Med mindre, at man har brug for at registrere, at det er en kontantbetaling. Og det er det sjældent, det her tilfælde. Og det kan også være, hvis man er et forbrug af rådighedsbeløb, at man bruger den. Men som I ser hernede, så er den ikke færdig udviklet her. Der mangler et beløb herpå, så man skal til at tilføje det og skrive nogle ting og sager på hernede. Og det er ikke særlig hensigtsmæssigt. Altså sagt, det er normalt heller ikke et behov, man behøver at have, og trykke på den der betalknap der. Det vil sige, min egen praksis, det er, at lige snart jeg har trykket bogfører, så går jeg over i netbank og betaler. Så får det har jeg også den fordel, at lederne de får deres penge med det samme. Men jeg kan stadigvæk godt betale flere posteringer eller flere udlæg samtidig. Så jeg havde en her forleden, der han havde lavet 10 udlæg af et bilag. Og dem lagde jeg bare sammen det beløb der, og så udbetalte det. Men fordelen ved at sætte det på her på den måde her, så man kan se, det er, det er lettere at sammenligne, når man har lavet sin bankimport, at der står U011, så kan man også se ned i rækken, at U011, det er den der, vi skal udligne. Det gør det hurtigere at parre de to. Ja? Ja, så det håber jeg, det var i hvert fald en forklaring på det. Så spørger Ulla, om man kan lægge flere filer op, og jeg tror nok, det menes i frontend her, for hun skriver bagefter, savner, at de kan lægge flere linjer op i udlæg. Det kan vi jo i regnskabet under udlæg som kasserer. Ja. Så det er en frontend-delen, og man kan
ikke flere, ja, mere end et udlæg. Så bliver det sendt back end, Ulla. Der sker det, at hvis man gemmer det, registrere udgift. Det, hun vil gøre til sidst, det er at gemme. Og det vil så sige, at Dorte Dortsen her, så skal hun jo være logget, når hun er logget på. Så kan hun her kigge på mellemsystem. Og så kan hun finde mine udlæg her. Og så kan hun trykke redigere. Men nu er det jo afleveret, det her. Men har det været et nyt udlæg, så vil man opføre på samme måde, så vil man kunne redigere, og så vil man få en linje hernede, hvor man kan skrive tilføj, og man kan jo også overføre flere filer her. Det kan man sådan set stadigvæk. Så. Ja. Det er jo præcis det. Altså, i frontend, det er lavet til at lave et udlæg med et bilag, og, ja, og hvis man har flere, så må man gå igennem det flere gange, og det giver, ja, lidt arbejde for, ja, for kasseren, men det er for at holde det enkelt. Ja, jeg vil så sige, min egen praksis, det er, at jeg har ikke noget mod, altså hvis det er, hvis de kører til det samme møde, og der er fire bonger, så lægger de dem op på bordet, så tager de billedet af alle fire bonger på en gang, og så giver de mig bare et beløb. Så jeg kan godt finde ud af at kigge på det billede der, og se, der er fire bonger. Sværere er det, behøver det altså ikke at være. Det er kun, hvis det sådan begynder at være til flere forskellige arrangementer, de har, så vil jeg gerne have, at de laver et udlæg per arrangement. Og det er sådan praksis, jeg har. Men jeg får faktisk en del udlæg, fordi vi kører nogle forskellige, jeg er divisionskasserer, og vi kører nogle natløb og sådan noget, hvor der er nogen, der ikke har deres dagliggang i divisionen, som også har udlæg. Og de kan godt have mange, når de sådan har købt ind til et natløb. Der er det smart nok, fordi så skal de til, som ham jeg fortalte om, at der har lagt 10 udlæg ind, der. Det var den mulighed, han havde. Men hvis det er den måde gruppelederen eller en afdelingsleder, så kan de godt gemme det, og så finde det frem igen. Og så tilføje flere. Men i første hug, det er beregnet til i første hug, det er kun et, udlæg, et bilag. Og sådan er det nok også i 9 ud af 10 tilfælde. Det er så kun de sidste 2-3 stykker, som har behov for at genåbne. Og hvis man gør det på den måde, det er, at man accepterer, at de siger, at der har været kolonialvarer for 800 kroner, og der er altså 3 bilag til det, så fungerer det faktisk fint i praksis. Kan jeg sige, at jeg har gjort det overvis. Alt det her, det er selvfølgelig også beskrevet i regnskabsvejledningen. Der er lige kommet en ny her. Jeg håber, at alle er klar over. Og den ligger jo selvfølgelig derinde, hvor Mikkel fortalte på, og der ligger alt det her også. Og der er udlæg også betalt, vist. I øvrigt også med billeder, hvordan det ser på en mobiltelefon. Udlæg. Ja, var der flere spørgsmål? Så vidt. Ja, det enkelte eneste, der er tilbage, det er Pierre, der spørger, hvornår et udlæg bliver markeret som betalt. Og så er en faktisk, der har svaret, at det sker via bankimporten. Så det gør det, ja, det er korrekt. Når man har kørt bankimporten, så bliver det så står det åben. Så. Godt. Men igen, læs også gerne vejledning. Det er rigtig fint beskrevet derinde. Alt det, som. Ja. Hvis alt andet glipper, så kig i manualen. Eller skriv til sporten. Ja, men kig gerne i vejledningen post, fordi der står faktisk rigtig meget i den, og nu har jeg brugt en del tid på at skrive den, så der er ingen grund til at sidde supporten og forklare det samme en gang til. Og der er en fin indholdsfortegnelse også, som man kan slå op i. Og på et tidspunkt, når vi lige får tid til det, så bliver den der vejledning der til lederne, så bliver det trukket ud i en selvstændig vejledning, som man kan give direkte til lederne, ligesom der ligger en lille vejledning til, hvordan forældrene kan logge sig ind og ændre deres kort og sådan noget, så bliver der også lavet sådan en lille en, man kan dele ud. Godt. Jeg går tilbage til oversigten.
Vi er lang vej nu. Og her kan vi se, der har vi så Nordea, og hvis vi klikker på Nordea, så kan vi se de bankimporter, der har været. Og hvis vi klikker på sådan en her, så kan I se, så ligner den jo til forveksling, når vi kender. Det er nøjagtigt, som vi er vant til at se det. Og her har vi den fil, der er importeret. Den står her, og det er et link, så hvis vi klikker på den, så vil den blive åbnet. Så kan vi se den heroppe. Og der er der sådan set ikke noget, der er ikke noget nyt i det, hvordan det er. Hvordan får man så import? Det gør man ved, at man trykker på importere herovre. I skal lige nævne her, der er to forskelle, jeg kan se. Den her skamlingsbanken her, der står der balance i finans, og så står der sidste kontoudtog. I kan også se, at de to tal er ikke ens. Og det betyder, at skamlingsbanken, den stemmer ikke. Og det er sådan simpelthen vilje, at den gør det, så jeg kan demonstrere det her. Der må vi så kigge over på min Nordea-bank herovre. Der står der kun balance i finans. Og det er fordi, det stemmer overens. Så hvis 1917, det vil sige, det er det sidste tal her, og når vi kigger på den her, så stemmer det. Saldo per 28.2. her, den stemmer. Og det er altså på konto 3.000, den stemmer det med det, der står. Så det her opstart afslutningsbalance, det er det, der står på bankfilen. Og det, der står nede i saldo hernede, det er saldoen på kontoen. Og det er lige nøjagtigt, som det plejer at være. Og herover også, der vi kigger på journalposter, så ser vi journalposterne. Her ser vi dem så bare som posteringer. Vi ser dem ikke som enkelte. Så hvis vi skal åbne, skal se, hvor de er bogført på, så er vi nødt til at åbne hver enkelt og kigge på det. Det er lidt anderledes. Om jeg synes, det er smart? Nej. Men det er altså sådan, det er i version 12. Men det er måske også fordi, vi er vant til at gøre det på en anden måde. Men hvis vi skal importere, så trykker vi på importere hvordan. Og der kan vi så se i forskel til på den gamle version, der startede vi jo med at importere, og så skulle vi vælge, hvad bankkonto det skulle være til. Her starter vi egentlig ved at vælge, hvad det er for en bankkonto, vi skal importere til, og trykker importere. Og hvis vi vælger den rigtige helt ude fra starten, så havner det jo rigtigt sted. Og det er jo så også et spørgsmål om, at man kalder sine konti et fornuftigt tal, så man kan finde ud af det. Og så er det ligesom, vi kender det. Og så kommer den her op her. Og her kan I se, der har jeg brugt nummeret til Carl Carlsen U009 og 90 kroner. Og hvis jeg kigger hernede i rækken, så står den hernede. Jeg havde jo gerne set, at den havde fundet den frem, så den stod øverst. Men det gør den faktisk i version 8. Og det er noget, vi ikke er færdige med at snakke med udviklerne om. Vi har ikke nået alt. Men her, tryk udligne. Så kan I se her, resultatet af min udligningsmodel her. Der foreslår den selv, at mellemsøgt skortbetaling, at det bliver modposteret på konto 30-35. Så der behøver jeg ikke engang at vælge en konto. Det kan bare trække udligning. Og det samme her, jeg laver også en, så vi laver en med EB ejendomsservice. Og den er foreslået på konto 20-73. Og den kan man så også udligne. Så hvis man har nogen af den slags der, så er det jo forholdsvis nemt at gøre noget ved det. I det her tilfælde, der vil vi jo så gerne uploade en fil, så der så er det måske knap så smart at gøre det. Så er det også så det er bedst for sådan med bankgebyr og sådan noget, hvor man egentlig ikke har
Spejdesport her, der skal man jo så lige vide, hvad det er for noget, men det er jo typisk noget til, det kan være materielt, men det kan også være, og her igen upload, og så har vi gennem vores fakturer, som vi jo har fået tilsendt, og udligning. Og så har vi en her til sidst her, overført Skamlingsbanken, og der fortalte jeg jo før, at der havde vi en konto 3041, som hed likviditetsoverførsel. Og så vil den sådan til lande på den i mellemtiden. Går vi tilbage her til vores bank her, så kan jeg se, hvis vi kigger på journalposterne, at der står bogført. Så hvis vi går tilbage her til, så kan vi se, at der er sådan en krølle herude, og hvis man trykker på den, så vil den ophæve udligning af den ene postering, og så kan man tage spejdersport her. Så kan vi se, så åbner udligningsknappen sig igen, og så mangler vi en tilbage her. Og det vil sige, hvis vi havde bogført den på, nu bogført den på materiel før, hvis vi havde kommet i tanke om, at det skulle være på en anden konto, så kan vi bare gøre det. Og så siger udligning. Så der har man altså mulighed for, og så kan vi lukke det, eller vi kan gå tilbage til. Og her kan vi se, alt er godt herovre. Saldoen, den svarer til afskrivningsbalancen, og så kan vi roligt validere den. Men som sagt, selvom man har, så længe man ikke har valideret, så har man altså mulighed for at rette i den. Nu skal vi så lige på Skamlingsbanken her. Jeg tror nok, jeg har lavet en fil også. Nu kan jeg bare lige huske, hvor jeg gør af. Jeg lige tager den her. Det var det ikke. Men der var, som vi kunne se her, at den postering, der vil så også vise, at der er sket en overførsel, og den modposterer vi så igen på konto 3041. Jeg kan lige kigge på kontoen her. Jeg ser, at den står her. Og når vi så bogfører den på den anden, så vil den også stå her. Så er den bare bekræftet her på. Og så er alt godt igen. Det var bankoverførsel i en hurtig udgave. Spørgsmål til det? Det eneste, det er, at det er Ulla, der har sagt, at på et tidspunkt kunne bankimporten selv finde udlægget. Det synes hun ikke rigtig virker mere. Men det forklarer du også, at det er... Ja, det er ikke opmærksom på. Nej. Så behold praksis med at skrive nummeret på og navnet. Fordi om igen, så kan man skrive navnet op i partnerfeltet. Det fik jeg ikke lige vist. Og så viser den udelukkende de bilag, som vedrører, lige posteringer, der vedrører den partner. Det forenkler det noget. Det er vel at mærke de åbne posteringer, der er vedrørende den partner, og det er sjældent, der er ret mange. Men det har været rigtig lækkert, om den selv har fundet den frem og vist den frem. Og det har jeg så også snakket med udviklerne om, men det er ikke noget, vi har nået at få lavet færdigt her. Vi arbejder ret intenst til det sidste for at få mest muligt på plads, inden vi gik i luften. Og der var sådan nogle ting, vi ikke lige nåede i kampens hede. Men det er ikke glemt. Jeg bruger det jo selv. Så der kom der lige et par spørgsmål mere. Det var Line, der siger, om du kan vise, hvor man finder bilaget bagefter. Det må være det vedhæftede bilag, du vedhæftede Spejdersport, ja. For eksempel. Under journalposter.
Og i spejdersport. Hvorfor kan vi ikke lige se det? Hvad er der gået spil på offentlig? Hvordan er det? Ah, nu gik jeg ud af den igen, så det var et lidt dumt eksempel. Men jeg ved, at det er ikke den der. Det synes jeg jo. Det kan godt være, at du ikke gjorde det anden gang, hvor du gik ind og ændrede, du har spejdersport, du ændrede konti. Nej, det gør jeg, men jeg synes, jeg vedhøjst den her IP. Men her, så kan man altid vedhøjst dem herinde og finde dem herinde igen. Så det er her, det herinde, man finder dem. Hvis det er den type her. Hvis det er et udlæg, så skal man se på udlæget. Men der er flere nu, der skriver, at de har det problem, når de vedhæfter i bankimporten, så kommer de igen på journalposten. Nej, så det kan godt være, at... Hvis der er et issue der. Ja, det kan godt være, fordi det ser ud som om, der er mange, der har det problem. Så det er helt klart, det er helt klart noget, vi skal kigge på. Yes, det er noteret. Det er noteret, ja. Ja. Så her hænger de, hvis jeg kigger her på udlæget, så hænger jeg ved efter filer, de står heroppe. Og hvis man kigger på en faktura, så bør det egentlig også stå der. Det kan vi da godt lige tjekke, om det gør det. Det gør det. Det hænger hernede. Der kan vi se. Det hænger herovre. Så hvis det er en faktura, eller ja, en faktura fra enten salg eller køb, så hænger bilaget ved selve fakturen. Hvis det er et udlæg, så kigger man på udlæg. Og hvis det er nogen, man har lavet det manuelt, eller hvis man har lavet det i bank, så skal man kunne finde dem her under journalposter. Men det kunne da godt tyde på, at... altså nu lige der ved spejdersport, det var fordi, jeg gik ud af den igen, og der glemte jeg lige at vedhæfte det en gang tilbage efter. Der valgte jeg bare en anden konto, men der skal man... Der nulstiller den sådan set. Så der skal man lige ind og gøre det igen. Der kom lige et enkelt spørgsmål mere, ellers så tror jeg, at du har meget endnu, du skal vise, og vi skal nok hurtigt videre, men det er Pernille, der spørger, om der er en nem måde at finde alle bilag til en konto, som man gjorde før via samle bilag, eller noget i den retning. Journalposter. Konto. Tryk her. Marker alle. Sammen ved efter et bilag. Så ser man dem her. Og vi har lidt problemer med den her generer PDF. Så vil man kunne se dem her om øjeblik. Så popper der simpelthen et lille skilt op her, når den er klar. Men så nogle af dem skal allerede have noget at opdage, så det har virket, men af en eller anden grund er det holdt op, og det er noget udvikleren, jeg ved ikke, om han tager gå hjem, før han har fået det til at virke, men i hvert fald så har vi kraftigt bedt om at få kigget på det nu, her nu. Det er noget, vi har testet før og virket, men i dag har vi opdaget, at der var en fejl, og det er indmeldt, så det ligger i vores hypercare, vi har, som
der faktisk har udviklet sig, sidder og arbejder på de her vigtige sager, også om aftenen, så det regner vi med meget snart er på plads igen. Og ellers så er det sådan, at hvis man skal følge dem efterfølgende, så klikker man på dashboard. Der er der en der hedder eksporteret bilag. Og her kan jeg se, den jeg lige har lavet nu her, den står og afventer. Og jeg laver, jeg kan se, jeg har været på det i eftermiddag også. og her kan jeg se, det er en kl. 16.43, det faktisk lykkedes mig at lave en. Men jeg tror kun, den bestod af en. Par ture her. Nej, der er et par stykker på. Og det der sker, det er nøjagtigt det samme, som skete tidligere. Den laver en dato herpå. Den skriver bilagsnummeret. Den skriver, hvad pdf'en, eller jpeg, det hedder. Det står, hvad det er for en gruppe, og der står heroppe, hvad det er for et beløb. Det sætter den på hver enkelt, så laver den en side for hver bilag. Og det er sådan set nøjagtigt på samme måde, som vi kender det i forvejen. Så den der, det jeg gjorde, det var, at jeg gik op på regnskab, journalposter, og så blev jeg spurgt efter en bestemt konto. Og så skrev jeg kontonummeret heroppe, søg konto, og så fik jeg dem, så markerede alle. Og heroppe, der vælger sig sammen videre efter filer. Og så siger det går rimelig hurtigt, men det er så kun en oversigt over de filer, der er lavet. Hvis nu der er et her, som er ikke er et billedformat, men et regneark, som ligger som regneark, det vil kunne lave knas i det, så det skal I slet, hvis der opstår sådan et. Så hvis man kan godt gemme et regneark, så skal man gemme det som pdf, og ikke i Excel-format. Og så trykker man så på den her. Og jeg kan se, at man kan slette, hvis det man ikke vil have med. Så vi kan få det til at lave en enkelt. Og det er i hvert fald vigtigt, at man holder den op til det kommer, men det plejer altså at komme rimelig hurtigt. Men prøv at begrænse det. Lad være at lave alle, der står i databasen. Prøv at vælge dem, I skal bruge. Og man kan eventuelt sætte et filter her, hvor man siger, at man datoen den skal være lige med, eller større end første i første. Så kan man tilføje en betingelse. Så siger jeg dato. Mindre end. Nu har vi da den 30. Så vil man finde den på 20.30, den ligger inden for den der, det interval der. Ej, nu lavede jeg den forkert, jeg vil sige, jeg vendte dem ens her, den skal selvfølgelig. Den skal være mindre end. Så får vi lidt flere frem. Og igen her, hvis det skal være en bestemt journal, eller hvis det skal være bankjournalen. Så vælger dem, og så siger. Der var ikke så voldt så mange her. Der var rengøringen der, som vi så efter det. Så prøv at afgrænse det, så det ikke er en hel masse. Det eksempel, som satte os i gang med øvelsen i morges, det var bilag til kommunen. Og
der må man simpelthen prøve at finde dem frem, det drejer sig om, og så markere dem, sådan nogenlunde, men det ved man nok. Og der kan det sgu være smart, at man har sat en kontakt på, eller man har sat en dimension på, så man kan søge på en dimension, og så køre efter det. Så, godt. Hvis ikke der er nogle spørgsmål hertil, så vil jeg gå videre til kontingent. Kontingent, det er der for så vidt heller ikke en hel masse nyt i. Vi starter ude på enheder, på gruppens stamkort. Der går vi ned og kigger hernede. Og der er nogle af jer, var med forleden, der så, at det kan vi lige nævne her, de offentlige kontakter er, hvis man som kasserer ønsker en anden offentlig vist, hvis man har her en kasserer, Ben Paul demo her, som man gerne har vist det offentligt, så kan man sætte den på her på offentlige kontakter. Men Varne selv, han kan godt have sin egen private, han lukker på med og får sendt mail til. Men det her, det er den, man viser ud til. Det har altså den fordel. Man behøver ikke kun at ændre den hver gang. Selvom navnet ændrer sig herover, så er det stadig den, der står som kasserer udadtil. Vi skal se på økonomifanen. Den er også, som det plejer. Vi har for det der lavet om fra moms til CVR, men der er altså nogle ting, der har med at komme tilbage igen. På den tidspunkt, så kommer den op til at hedde CVR igen. Og her har vi det månedlige sms-forbrug. Det koster stadig 25 øre per sms, der bliver sendt. Her er der sat en standard kontingentsats. Den her gruppe har en standard kontingentsats, der hedder spider-kontingent. Og vi har her antal opkrævningsdage. Og det er antal dage efter den første i perioden. Og i princippet så starter perioden altid 1. januar. Alle perioder skal ligge inden for det samme regnskabsår, som er lige kalenderår. Og vi har vendt det om i forhold til tidligere, for der står der minus 10. Men nu er det altså plus 10, det skal tages på staven, der man lægger til, så det er plus. Ind på, ja, jeg tror, den er i hvert fald på mellemservice.nu, men jeg tænker også, den må også ligge ind på vores egen side nu her. Mikkel har lavet sådan en meget lækker online-beregner, hvor man kan afprøve de forskellige tal, hvis man gerne frem til en bestemt dato. Så kan man lige prøve at regne det ud, hvordan det er cirka, og så prøve det af. Er det så det, der kommer, som man forventer? Og her kan jeg se her, hvis man trykker redigere, så har man så mulighed for at ændre tallene her. Standard, det er faktisk 5 her med påmindelsesdage. Og som I ved, så betyder det, at det bliver opkrævet 10 dage efter her, og så har man 10 dage derefter til at betale. Og gør man ikke det, så vil man 5 dage efter få en påmindelse. Og betaler man ikke den dag, så 5 dage efter, så får man en ny, og det bliver man ved med at få. Kontingentjournal, den hedder stadig kontingent, og det skal man ved med at gøre. I må ikke røre ved den. Og webbetaling, den skal også hedde det, den gør her. Det skal man heller ikke røre ved. Online indmeldelser, det er faktisk en god ting, at man spørger om betaler. Når man har sat betaler på kontingent, så betyder det jo, at der bliver samlet til én person. Så hvis det for eksempel er mor, der er betaler, jamen så får hun, selvom der er 3 børn, så får hun fakturer for alle 3. Og hvis det er forældrene er skilt, så er det måske smart nok, at man kan bestemme, hvem af dem, der får. Ellers er det jo sådan, at alle, der har en primær kontakt, eller en primær pårørende, de vil få sendt, og så vil den blive udstedt til barnet. Og det vil sige, at lille Per vil få udstedt en faktura. Så har lille Per som regel ikke en mailadresse, så den vil så ikke blive sendt, men den vil så blive sendt til andre. Men altså, det kan jo ikke smart, at man samler det. Og det er jo også sådan, at hvis man har brugen eller andre til at betale, Sankt Georgskilde eller kommunen osv., så har man mulighed for at oprette en pårørende, som hedder Broen, og så bliver fakturen udstedt direkte til Broen. Så er der en meget vigtig en her, der tillader kortbetalinger. Og hvis man fjerner den, så kan I godt se, at ryger der en hel masse oplysninger her nedenunder. Så det skal man ikke. Systemet
kontingent og arrangementer, det bygger på, at vi tillader kortbetalinger. Det er det, det bygger på. Og så står der nogle gebyrerne her. Det er fordi oprindeligt, der kunne man bestemme, hvem der skulle betale gebyret. Men det har EU bestemt, at det er kun os, der skal gøre det. Bankkonto, det er den konto, som vi gerne vil have pengene overført til. Når vi betaler med kort, så går pengene ind på korpsets konto. Og det gør det, fordi det er korpset, som har aftalen med Nets. Og I skal ikke ønske, at I selv skal til at lave en aftale med Nets. Det tog cirka en par måneder for K5-spejderne, som var de første til at lave det her. Og så troede vi, nu vidste, hvad det skulle gøre. Og så da det skudt på bagefter, så tog det lige så lang tid. Så det er noget forfærdeligt, og det koster øvrigt også penge. Så det bliver virkelig spørgsmålet på. Standard indtægtskonto til arrangementer. Det er ikke noget med kontingent at gøre. Men det er vigtigt, vi lige behøver det også. Det er den standard indtægtskonto, der står, når der bliver oprettet et arrangement, så vil indtægten blive påført på den her konto her. Og der kan kassereren så gå ind på arrangement og sætte en anden på. Og vi er faktisk under nogle overvejelser, om vi kan lave en eller anden model, hvor for eksempel, at kassereren sætter nogle konti op, som der kan vælges imellem. Men der som udgangspunkt, så er det kassereren, som vælger konto, og også med dimension. Nu er det ikke sat nogle standarddimension på her, men det kan man så også vælge at gøre. Så har man en standard gebyrkonto. Det er jo så ikke en indtægt, det er så en udgift. Det er det gebyr, der skal betales, når der bliver betalt for med kort. Og det er jo ikke os, der får dem. Det er banken, der nejler dem. Og de der 1,39 kr, det koster at betale 100 kroner, de skal jo så bogføres i stedet. Og det bliver de så her på 2050 administration. Betalingskontakt, det er den person, som står på, når vi sender opkrævningerne ud, så er der et felt, der står betalingskontakt, og det er jo typisk kasseren, som så står her. Og udlægsgodkender, det skal faktisk være nogen, som har et økonomiansvar, typisk kasseren som godkender, men altså, så kan man også se, at gruppelederen er sat på. Og man kan, hvis man har flere, der har mulighed for at. Nu er det jo meget simpelt i ledet der, så der er ikke så mange, man kan sætte på, men vi kan sætte Dorte på her. Og Mikkel, han har også sat sig selv på, kan jeg se her, så han kan også sætte på. Så en af de tre, de kan godkende et udlæg, og vil også være dem, der får en notifikation, når det bliver lavet et udlæg. Og det gør man ikke, når det bliver bare bliver gemt. Det er først, når man trykker på send-knappen, så bliver der sendt et udlæg. Så skal vi over og kigge på vores regnskab igen. Og det hedder noget så fint som abonnement. Det består egentlig af tre ting. Vi har vores medlemmer. Vi kommer her. Og her kan vi se medlemmet, og vi kan se, hvem der har en e-mail angivet, og så kan vi se, hvilken kontingentsats de har. Og der kan vi sådan set sortere efter sats. Så er vi tilbage. Der kan jeg se, dem der har familiespejl, og dem der har ledere også. Og man, det er jo sådan, grunden til at lige vise det, så har man faktisk mulighed for at tjekke, er der nogen, der ikke har en kontingentsats, så skal man måske overveje at kigge på, hvorfor vedkommende ikke har det. Nu kan vi se her, Ulrika, et barn på 8 år, der er ingen kontingentsat på, men hun er medlem. Og der er det jo sådan, at hvis vi kigger, vi lige vender tilbage til vores enheder. Der har vi jo mulighed for stadigvæk på den enkelte enhed at sætte, hvad det er for en standardsats, der skal være kontingentsats her. Hvis der ikke står noget her, så vælger man den, der er standard for hele gruppen.
Så man kan godt have en kombination, at man har en standard, men man har enkelte grene, hvor man har et specielt kontingentsats, for eksempel for klagen eller for familiespejl, som kører med en lidt anden pris. I forløbet der så vi også her, at med klassifikationen, der kan se her, hvad det er, at det er minispejl af dem her. Det har betydning, når man melder sig ind. Altså kan man se, at det er minispejler, når man bruger den elektroniske tilmeldingsblanket. Vi kommer lige tilbage til vores medlem hernede i kontingent hernede. Og vi fandt ud af, at Lola ikke er her, hun ikke havde. Og der er det jo stadigvæk sådan, at der ikke, der, altså hvis man skal have en søskende rabat, så er man nødt til at have en sats for det. Så er der sådan set ikke nogen ændring i. Man vælger kontingentsatsen her. Der var hun 8 år. Så er det nok noget, der hedder mini eller mikro. Vi siger, hun er ved mini. Og så starter hun. Alle, der har en kontingentsats og en startdato og ikke en slutdato, de bliver opkrævet. Uanset om der er et medlemskab. Det har ingen betydning. Nej. Hvis moren har angivet, eller faren har indgivet betalingskort, så vil det stå her. Og det vil sige, at når vi kigger på de pårørende, så kan de hernede angive, hvem der er betalt, når der er så kun en pårørende i det her tilfælde. Men det ender sådan set ikke ved det. Så der kan det enten være medlem selv eller varnes. Og det vil sige, at hvis man angiver brugen, så kan man godt oprette en debitor, som hedder brugen. Brugen er en organisation, som går ind og betaler kontingent for nogle børn, som ikke, hvor familien ikke selv er i stand til det. Og der kan man godt oprette dem med en relation her, og så gør dem til betaler, så kan man faktisk fjerne relationen heroppe igen. Den behøver ikke bestående, når først man har fået den angivet som betaler. Nu har jeg ikke tildelt en kontingentsats her og et tidspunkt i dag. Og det, så prøver vi egentlig, og normalt, hvis det var en den snak, jeg kom fra, hvis det står på den afdeling, man bliver meldt ind i, at der er et kontingentsats, og ellers så tager den standard, hvis der indgives sådan en, så vil der blive tildelt per indmeldelsesdatoen, og det behøver man egentlig ikke spekulere på. Natten efter, så bliver det ophævet. Det er også en ændring i forhold til den gamle version, hvor man selv skulle huske at opkræve. Ellers så bliver det skidt næste, og det undervejs i året kunne det måske ikke gøre så meget, men i den sidste kvartal, der er det jo meget vigtigt, at man får lavet opkrævning i de rigtige regnskabsår. Så derfor kan man benytte sig, og det kan man så også stadigvæk. Man kan godt trykke på fakturer nu, og så sker der sådan set det samme, som så kan I se her, så bliver der opregnet en sats her, og nu er det meget kort tid tilbage af den periode der, 2.53. Den går ind og noterer, at den har den er trukken for den der periode der, så det bliver ikke trukken igen. Så den bliver ikke trukken i nat, den her. Så hun kommer bare med næste gang. Der står det en performa-faktura, det vil sige, at vi skal lige validere den. Og så kan vi så vælge, om vi vil sælge en faktura på 2.53. Og igen her, ikke? Sender print og sidder. Så det er nok det, som jeg har talt om før. Kontingentsatserne, jamen de er sådan set også, som vi kender dem. Vi har her det efterskole kontingent, og det igen her, som jeg har sagt mange gange, I må ikke gå ind og ændre på periode, I må ikke gå ind og ændre på opkrævet fuld periode, eller ikke fuld periode, på en eksisterende kontingentsats, som har været i brug.
Det er vist godt nok sådan, siger vores gode udvikler, at den ikke vil genberegne, men det frygter jeg, at den gør alligevel. Så lad være med at gøre det. Så hvis det, man kan gøre på sådan en, er det at trykke på redigere, og så kan man tilføje en ny pris. Og det vil sige, at for den næste periode, den vil starte først i fjerde, det regner systemet selv ud. Nu kan jeg ikke huske, hvad der stod før, men nu siger vi, nu er det 200. Og så vil det være prisen fra den første i fjerde, og indtil evig tid, indtil man ændrer den. Men gå aldrig ind og ret på det her. Regnskab, det viser, hvad konti, som den vil bogføre på. Det vil sige, hvis man har en sats for medlem over 25 år, så kan man også have en konto, der hedder det. Og så kan man sætte den på. Eller hvis det er en støtteforening, så kan man også gøre det. Men det er der ikke noget nyt i. Det er nøjagtigt, som skal være lederkontingent. Årlig kontingent, opkrævet fuld periode, og altid fra den første i første. Ikke fra den anden i første, fordi så kommer det ikke til at betale. Det sidste, der ligger under kontingent, det er opkrævningerne. Man kan se de opkrævninger, der er sendt ud, hvornår de er betalt, om de er åben osv. Og klikker man herude, så kan man åbne fakturaen og se den. Og så foregår det jo som stadigvæk, at med kortbetaling, jeg har vist, hvordan betalingsbilledet ser ud, og pengene ryger ind på 30-35, når man laver en kortbetaling, og 30-35 viser, hvad vi har til gode ved korpsen. Så. Nu er klokken 21:26. Spørgsmål? Der er nogle spørgsmål. Der er Jane spørger, om det er meningen, at der opkræves kontingent, hvis startdatoen er ude i fremtiden. Og der er svaret jo, at det skal jo først være fra startdatoen indtraf, at der bliver opkrævet kontingent. Ja. Hvis man har et indmeldelsesgebyr, hvordan får man det på fakturen, er der en, der spørger om? Ja, det er man nødt til at gøre manuelt. Og det kan man jeg har oprettet det som en vare. Jeg kan godt lige kalde det startpakke og ikke kalde det gebyr. Og så kan man så sætte prisen på. Det ved ikke, hvad det koster. Lad os sige, det koster 100 kroner. Så kunne man, nu var jeg så hurtigt til at validere den der. Jeg har ingen klæder stående. Partner hedder kontakt i øvrigt. Der har vi den her til Ulrik Varnes her. Nu prøver vi lige at lave en kopi af den. Sådan her vil den have set ud, hvis ikke jeg havde noget at validere den. Og her kan vi så tilføje en linje. Og så vil jeg sige, at produktet her, det er startpakke. Og så kan I se her, så laver den en linje her på 100 kroner. Og så kan vi så validere og sende osv. Så det er måden, man gør det på. Så hvis man har en praksis med at opkræve en startpakke i forbindelse med det første kontingent, så skal man gøre lige nøjagtigt, som jeg gjorde det her. Så skal man gå ind, når man indmelder dem, så skal man gå ned med det samme og trykke på fakturer nu. Og så skal man tilføje en linje, der hedder startpakke, og så sendt den afsted. Så er det måden at gøre det på. Så kommenterer jeg lige kommenteret på, om der må være andet end fakturalinjer på en faktura. Ja, hvis du lægger mærke til, så har jeg også valgt at bogføre det på konto 1000. Fordi jeg betragter det som et ekstra kontingent, uanset hvad man måtte bruge den til.
grunden til, at det her står der med, at det kun må være kontingent på en kontingentfaktura, det er fordi, at vi har den her betalingsaftale med, at det bliver trukket automatisk, og det er kun kontingent, og vi har kun en aftale med Nets om, at det er sådan nogle abonnementsbetalinger. Så det er derfor, men at man sætter en startpark på den første. Fra hvad med det? Altså, det er der mange, der gør. Det er der ikke nogen, der har skilt os ud over endnu. Der er også dem, der laver det som et arrangement, og så skal man ind og tilmelde sig det arrangement, før man kan få lov at blive tilmeldt. Det er jo sådan set lidt af det samme. Det er også kort betaling. Det er bare upfront. Der betaler man med det samme. Men det rører egentlig lidt gennem den samme mølle. Det her var en praksis også. Det har sådan set ikke noget med det nye system at gøre. Jeg kan da underholde med, at KFM-spejderen, de har faktisk sådan, at man kan vælge, der hvor man vælger standard, der kan man også vælge, om der skal være beregnes en startgebyr af en slags, når man indmeldes. Der kan man faktisk sætte det op, så den gør det automatisk. Og det er der også noget, vi kan sætte på ønskelisten, og se, om vi kan udvikle det en gang, om det er kunne være interessant. Og de har bare en lidt mere kompliceret måde at lave mange på her, eller kontingente. De har nemlig nogle kontrakter, som er sat op, og det jeg ved ikke, om det kan gøres uafhængigt af det. Men det er der noget, vi kan overveje, hvis det er noget, man bruger rigtig meget. Altså her i den gruppe, vi er gruppe, kan se for, der er vi så glade for, at medlemmerne kommer ind, så vi begynder ikke at tage penge af den for at komme ind der. Men jeg ved godt, det er brugt mange steder. Jeg synes simpelthen bare, det er så lige i kommet tanker, om jeg skulle sige om kontingent her inden for. Det kan også være, at der er spørgsmål til ting, jeg har talt om, men som sagt, tiden er ved at være løbet, men både Mikkel og jeg bliver der hængende, hvis der er spørgsmål. Ja, der kom lige et enkelt spørgsmål, som jeg lige må kommentere, det er om, nu skal jeg lige finde. Der er en, der siger, at han gerne vil have gennemgået kontingent igen. Og der må jeg bare sige, det har vi nok ikke tid til, men læs i vejledningen, og lige præcis med kontingent, så er det sådan, at det kan godt være tricky at sætte op. Er man ansvarlig i en gruppe, som skal køre kontingent første gang, så skriv lige til supporten og siger, at vi planlægger at køre kontingent for næste periode, gerne et par uger i forvejen mindst, så hjælper vi med at kigge det igennem og sørge for, at alt det kører første gang, fordi man kan lave nogle fodfejl, der gør, at det kører skævt. Men når det første kører, så kører det rigtig godt, og så bliver man glad for det. Jeg kan godt forstå, hvis man er lidt usikker, hvis man skal sætte det op første gang, og det vil vi meget gerne hjælpe med. Og så ved jeg ikke, der er det eneste, jeg har noteret til senere, det er, der er en, der gerne vil have, han synes, det gik for stærkt med gennemgangen af D-Box. Jeg ved ikke, om vi skal henvise til vejledningen, eller om der er mere at sige om D-Box. Nej, det kan jeg godt lige bruge et par minutter på det. Skal vi se. Jeg er nødt til at gå ind i en gå i drift. Lige se, om jeg har gjort det alle sammen her. Altså, der er nogen, der bare vælger at bogføre efterhånden, som de bliver betalt. Jeg vælger godt nok at bogføre den forfra turen. Fordi så er jeg uafhængig af at spekulere på, når jeg kommer over. Fordi jeg ved på forhånd, at vi kommer ikke til at, hvis vi følger det tidspunkt, hvor på pengene bliver trukket, så nu ser jeg, at der er også lavet en faktura på her. Men det, jeg så gør, det er at gå ind på fakturen her på D-Box, og så er der en knap, der hedder Dan Fakturer. Og når man trykker på Dan Fakturer, så laver den sådan set alt det, du ser øverst heroppe. Den laver leverandør, den laver leverandørens nummer, den laver datoen, og den vedhæfter også bilaget. Og det, man så skal gøre, det er, at man skal
trykker redigere, og så står der her tilføj linje. Og der kan man, hvis man på forhånd har oprettet korpskontingent som en vare, og måske omkøbet skåret prisen på, så skal man bare lige skrive antallet her, og så regner han selv ud, og så kan man validere, og så er det sådan set godt. Så bliver det bogført. Så det eneste hurdle, det er, at man skal lære at gøre det her. Men vi må nok indrømme, at den teknologi, der ligger bag den her, den har fremtiden bag sig. Så vi har da nogle seriøse overvejelser om, hvordan vi kan erstatte det med, og også om vi kan lave det smartere, så den kan finde ud af. Og der findes faktisk i systemet en måde, man kan importere fakturer på. Altså når man opretter en købsfaktura, så kan man faktisk vælge en gammel leverandørregning, eller man kan importere en. Og det er fordi, man kan importere en PDF, som har indregnet en tabel, hvor de der ting ligger i. Men det gør altså bare, at den, der udstøder fakturen, er stand til at gøre det, og det er ikke så udbredt i Danmark. Men systemet er faktisk forberedt på det. Men det er som sagt, det er noget, der ligger under udvikling. Nok i første omgang hos os selv, inden vi kan sende et færdigt forslag til udviklerne og sige, sådan her vil vi gerne have det. Fordi det er jo sådan set kun os, der altid har brugt D-Box. De andre korps har aldrig følt trang til at følge efter os det her. Så vi har aldrig haft nogle medsponsorer til at lave det der. Og det har sådan set også fungeret i grove træk. Men vi havde en periode sidste år, hvor der gik et par måneder, hvor vi ikke fik overført. Der var der stået noget af. Ja, flere ting. Martin, han spørger i de her misskabeloner, hvis han vil, han skriver, når man gerne vil tilføje en ny linje i skabelonen, og det ikke fremgår efter gem, er det så en fejl eller noget andet, der skal gøres? Hvis du trykker redigere, og tilføje linje, og trykker gem og luk her, og trykker gem herop. Heroppe også. To steder, man skal trykke gem. Så skal den stå der. Der ligger faktisk en vejledning på mellemservice.nu på det her. Men den er lavet på KFM-spejderens udgave. Men den kan godt bruges til det her også. Det er stort set ens. Det er også version 12, de kører på. Okay. Martin, han siger, at det ikke virker hos ham, så jeg tænker, Martin sender en sag ind på det, så må vi tage det den vej. Ja. Og så der er det sidste spørgsmål, jeg tror egentlig, der er, som er udstående, det er, om du eventuelt hurtigt kan vise, hvordan man opretter et budget. Undskyld, det er jeg sprunget over. Det hedder også EMIS. Og der skal man gå ned og bruge den, der hedder PerConti. Det går du over PerConti. Altså, der er jo to måder, man kan gøre det på. Det ene, det er jo simpelthen at åbne det, og så duplikere det. Man kan også starte helt forfra. Hvis man kigger ind i det her, så kan man se her, hvis man kigger på budgetposter, så står de her. Og så skal man gå ind og skrive beløbet herinde. Fordelen ved at skulle sige at kopiere. Vi kan lige prøve at starte helt forfra.
der skal vi så have et dataintervall, og så kan vi sige, at der kan vi være, at man lige kunne have valgt et der. Det kan vi så ikke, men vi kan vælge hvornår det er fra og til. Hvis vi så kigger på budgetposter nu, så ser I, så er det tomt. Men hvis vi går ind og siger indlæs poster, så har den lavet 42. Det gør den på baggrund af den aktuelle kontoplan, vi har. Og hvis vi så klikker nu, så kan vi se posteringen, og så kan vi gå ind og ændre i den. Så kan vi skrive her, hvor meget vi nu forventer at få. Og det ser vi, når vi står her og kigger på budgetposter, så kan vi se her, der står der de 6.000, jeg satte ind i kredit her på Møllens kontingent. Det, der så er lidt besynderligt, det er, at den tager alle konti med, men vi budgetterer jo ikke noget på en bankkonto, vel? Man kan godt oprette et budget, selvom regnskabsåret ikke er oprettet. Og det her, det er en gruppe, som er startet i 18, så der er budgetter tilbage til 19. Så skulle vi faktisk have kigget over i Men I så også, hvordan jeg havde tilført tre budgetter til rapporten. Lige var det her, så vi kom til at gøre noget galt. Rapportering. Lad os se, der er lavet tre budgetter her. Og hvis vi kigger på rapporterne, så er der en her med. Med tre budgetter. Det kan vi. Det, der sker, typografien, den bliver sådan lidt tæt. Resultatet, det står, men det gør det faktisk også ellers. Der er ikke plads til, at det står, men den skrifttype, der er valgt, den er så lige det største. Der har jeg egentlig sat mig op på et tidspunkt, så skal jeg lige sætte ned og finde ud af. Man kan faktisk godt ændre lidt på typografien, sådan at man får. Måske får lidt mere plads. Man kan også lægge det ned, men så bliver. Så bliver forsiden den delt op på to sider. Det er ikke så elegant. Man kan lave landskab. Så bliver den delt på to sider. Og det er måske knap så elegant. Til gengæld så er der bedre plads hernede. Så det er sådan lidt, hvordan man har det. Men det er da en mulighed. Det kommer også an på, hvor mange regnskabsår man har med. Jo. Man kan også diskutere, man skal have alle tre med, men der er mange, der spurgte efter tidligere, om man kunne få det tredje budget med. Og det har jeg så fundet ud af, det kan man godt. Så. Ja. Er du flere spørgsmål, Mikkel?
Ulla, hun siger, at hun har mistet sine budgetter for 2023. Det er væk. Det er noget, vi må kigge på i supporten, tror jeg. Ja. Og så vi har faktisk mulighed for at kigge tilbage. Vi har en adgang til en kopi af gammel, så hvis der er noget, der er hjælp at smutte for jer, så spørg os lige, om vi kan kigge i det gamle regnskab. Men umiddelbart, så skal alt være født med over, simpelthen. Så. Og så tror jeg, det sidste spørgsmål er, om det er muligt at lave et lignende webinar om et halvt års tid med de spørgsmål, der kommer flest af i supporten, eller med de udfordringer, I møder mest. Og så er det tak for i aften. Jeg vil sige, ja, altså det er muligt, at vi laver webinar. Vi kommer også til at lave fysiske kurser, både i Øst og Vest Danmark. Det er planlagt. Jeg har ikke datoerne på plads, men når vi kommer lidt, når Gert og jeg får lidt mere ro på supporten, og vi er lidt mere stabile, så er det meningen, at der kommer nogle flere kurser, og vi skal nok annoncere dem på DDS's kanaler. Det tror jeg var det hele. Mange tak til dig, Gert, for at dele ud af din viden, og tak for alle de gode spørgsmål. Jeg håber, alle har fået udbedret det her, så jeg vil også sige tak for i aften.